Hvorfor hænger forsikring og forebyggelse sammen? Hvorfor hænger penge og økonomi sammen? Det, at have fået nogle værktøjer til at arbejde med vores skader, betyder jo direkte på bundlinjen, at vi sparer 60%. Og det betyder, at vi sparer også noget tid, der går ved, når man er involveret i en skade og skadesbehandling. Det, at vi er gået ind i Codans skadestop, har gjort, at vi har haft en besparelse på 600.000 kroner på bundlinjen, hvor skader er nedbragt med 60%. Vi valgte at gå ind i Codans skadestopforløb på et tidspunkt, for vi kunne se, at vores skader var stigende, og vi har svært ved at finde ud af, hvorfor er det, vores skader stiger. Vi kunne så se, da vi begyndte at analysere tallene, at vores chauffører, elever, udgør 15% af vores medarbejdere, men de udgør 35% af vores skader. Sådan var et eller andet, vi gjorde forkert. Der var et eller andet, vi ikke fik lært dem på den rigtige måde i hvert fald. Førhen har det været sådan, så hvis man kom op til i forbindelse med en skade til samtale, så var det vist medarbejdere enten troede, at nu skulle de op og fyres, eller nu skulle de op og have skideballe og alt muligt andet. Der var, at man vender vi os til, at den skadesamtale skal være mere positiv samtale med chaufføren om, hvad er det, der er sket, og hvordan kan vi undgå, at det her sker en anden gang. Vores chauffører, de har blevet de bliver glade, når de laver en skade. Det er der ingen, der bliver glade ved skade. Men de synes, det er en bedre måde, at vi behandler det på, når vi er involveret i en skade, og vi har en positiv drøftelse på, hvordan er skaden sket, hvordan kunne du undgå skaden en anden gang. Hvis man havde lavet en skade før, så var det ligesom om, det sagde man ikke højt. Nu har vi en samtale med chaufførerne omkring, hvis de er involveret i en skade. Vi laver en plakat, som bliver hængt op på et væg herovre bagved os, hvor der står på nogle gode råd til dine kollegaer om, hvordan undgår du at lave skader. Og det gør også, at det er mere åbent at gå ind og spørge dine kollegaer, hvad skete der i og for sig på den skade. Jeg er rigtig god til at drifte lastbiler. Min chauffør er rigtig god til at lægge tur og køre distributionskørsel. Codan er rigtig, rigtig god til at analysere dataen og trække nogle brugbare data ud af det. Det er der, Codan hjælper os rigtig meget. Det, jeg havde håbet på, at vi kunne spare, da vi gik i gang med skadesbehandlingen, det havde været mellem 10 og 15%. Jeg havde aldrig drømt om, at vi var nået op på 60% besparelser.